Hej alle sammen og hjertelig velkommen til den her video og hjertelig velkommen tilbage til min kanal. Mit navn er Ana og hvis ikke du allerede følger mig, så synes jeg helt klart du skal det. Like den video og så klokken til, så du får en notifikation hver gang jeg lægger en ny video op. Og i dag, der er vi simpelthen tilbage inde på Star hjemmeside, fordi i dag er der kommet en helt ny spilopdatering, som vi skal have tjekket ud. Og jeg glæder mig til at se, der kommer nemlig mere middelalderlig sjov, så lad os se hvad der også vente i denne uge. Hej Star -familien. Familie. I denne uge udvides den middelalderlige sjov til Jørviksstanden middelalderlige indhegningsrekvisitter. Det ikoniske varetegn, som er jordvægstallen, stammer helt tilbage fra Jon Jarls tid, så selvfølgelig er de med i de sjove middelalderfester. En ny tavle med indhegningsrekvisitter kan nu findes ved Jorvikstallens arena, og alle tre opstillinger overfyldt med middelalderlige temaer og detaljer. Spring øh, rundt i dressurarenaen, flyv over springet på springbanen, eller spil et episk duel med dine venner i ridderarenaen. Uh! Disse rekvisitter er en permanent tilføjelse på Jorvik, ligesom det vigtigste øh, middelalderområde i de glemte mager. Uh, ej, hvor spændende. Så der er sådan, ja, der er kommet nogle rekvisitter, som gør det middelalderligt. Dem glæder mig sygt meget til at se. To yderligere pelsvariationer. Adeneren og Libisaneren følte sig lidt ensomme på middelaldermarkedet. Så nu har de fået selskab af to heste mere. Vi byder en yndig Gotlandsponny og en majestætisk sportsfris hesten. Velkommen som permanente tilføjelser til Jorvik. Gotlandsponny købes fra spilniveau 7 for 750 starcoins, og sportsfriseren kan købes fra, fra spillerniveau 9 for 950 starcoins. Og og den her godlandsponny, er de, mm, nu er der nogen af jer derude, der skal hjælpe mig, godlandsponny, har den været inde på appen, eller er den helt ny, anyway, den er cute, men øh, vi skal ind og se på den, og jeg glæder mig til at se, hvad det er for en hestponny, der skal vente, den ser virkelig cute ud, så måske jeg skal eje den en dag. Flere middelalderlige sæt. Hvis du har fået nok af det beskidte og tunge rustning, har du her chancen for at få en ædel middelalderfamilies elegance og skønhed med sættet Skøn Jomfruen. Eller måske vil du gå den modsatte vej og vende dig mod naturens frihed. Frygt ej, du kan også klæde dig ud i dine jordnære toner i skovarbejder. Begge sæt fås i shoppen Cosplay hjørnet ved Middelalderenaen. Du kan være rart at matche dit outfit med en frisk ny frisyr, så glem ikke at kigge forbi middelalderfrisøren for at få et nyt look. Uh, så nu er frisøren endelig åbnet. Ej, det er fedt. Og kommer i næste uge, tage en snedig lille drage med hjem til din helt egen personlige stald. Ha' en dejlig middelaldertid, kære starfamilie. Uh, oh, jeg glæder mig til at kunne få en drage. Nå, no, men anyway, der er tre ting, vi skal tjekke ud, så I lad os komme ind på Starstable og se, hvad der er at sige vente. Og så er vi simpelthen kommet ind på Stable og er klar til at skulle ud og udforske, hvad der er kommet i dag. Jeg tænker, at vi starter med at tage ned til Jorvik for at se det her område, der er kommet dernede. Så lad os se, om vi kan finde sådan den var øh, Der. Så lad os se derned og se, hvad for nogle rekvisitter, der er kommet, og hvad for en bane, der ligesom er kommet. Jeg er spændt på, sådan, om det kun er banen og de her rekvisitter, der er kommet, eller om der er kommet mere, eller om der måske kommer mere i næste uge. Hvem ved. Men øhm, okay, lad os se her, hvad der er også i vente. PT Æ, ligner det jo bare lidt sig selv. Lad os se, når vi kommer herned. Ja, okay. Og hvor finder jeg så rekvisitterne henne? Hallo, hallo, rekvisitter. Er det måden herover, hvor jeg kan finde dem? Lad os øh, finde ud af det. Ej, jeg skal have mit riddertøj på. Lad os se her. Vel, ej, Øh, bekræft. Uh, oh my god, oh my god, oh my god. Okay, vi har A'eren her. Okay, fedt. Så vi har en teleskopplads. Det er så mega cool ud. Og så har vi det her. Jeg tror, det er her, hvor man spyder hinanden. Så man kommer løbende her, og så siger man PANG! Og så smadrer man den anden i attack. Jeg har stadig ikke fået, øh, fået sådan en her lance endnu. Det er lidt kedeligt at jeg ikke har fået. Men øhm, jeg er kun nået til nummer 3, Så jeg har stadig fire endnu. Men øhm, det er simpelthen den her bane, og man kan gøre det på begge sider. Hvor man ligesom kommer løbende mod hinanden, og så stanger hende. Jeg kunne godt tænke mig at se, om jeg kunne finde en, der har sådan en middelalderstang eller middelalderlandse, fordi det kunne være mega cool. Men øh, det her, det er den ene indhegningsrekvisit, så lad os se nummer to engang her. Ja tak, bekræft. Åh, oh, okay, der er et eller andet her, der er i gang her. Der er noget tilskuerpladser her, så vi rider lige rundt om. Hov, oh. Åh, oh, okay, det er simpelthen dressurudgaven af middelalderen. Jeg ved ikke helt, hvor meget dressur man red i middelalderen. Er det her et lille dommerhus, eller hvad skal det forestille? Jeg ved det ikke. Øhm, her tager man i aktagelserne af dressuren, der foregår. Lidt sjovt, at der er dressur øh, i middelalderen. Det føler jeg ikke var en ting, at ja, det var det ikke, øh, tænker jeg. Øhm, og så er der simpelthen noget bål her. Fedt nok. Øh, lidt sjovt, der er dressur. Og så det næste jo så være spring, som de jo også skrev der i opslaget. Jeg troede bare, sådan de jokede med mig, men øh, nej, nej, lad os se, hvordan springbanen ser ud. Den ser sikkert mega sej ud. Lad os se her. Uh, ja, det er totalt en eller? Ej, elsker, den, der er sådan en, en båd her, fordi det gjorde man meget dengang. Og så er der, oh my god, der er et af et slot med vandgrav og alt muligt. Ej, det ser cool ud. Og, uh, oh my god, der er en drage deroppe. Ej, den ser cool ud. Men ja, det ser mega cool ud her med alle de her øh, ting, der ligesom er kommet. I like it. Det ser øh, cool ud. Meget vildt Ej, sjovt, at der så lige er et spring med lander her. Ej, det er lidt sjovt faktisk. Det kan jeg godt lide. Lad os lige prøve at vælte det. Åh, oh, åh, oh, og så er der over alt Ej, okay. Jamen fedt. Det er simpelthen de rekvisitter, der er kommet. Det der slot, det ser også vildt sejt ud. Så øh, cool nok. Man kan da lave nogle fede billeder her, hvis øh, det er det, man er interesseret i. Så er cool. Men nu tænker jeg egentlig bare, at vi skal komme hen til sædet ved middelalderfesten, for vi mangler at se frisyrerne, der kommer, Vi mangler at se de to nye heste der kommer, og det nye tøj, der kommer, Så lad os se, hvad der venter derovre. Oh my god, jeg havde ikke engang set. Prøv at se. Nej, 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 det er cute. Der er lige sådan, hvad er det nu, den hedder? Token. Er det, det den hedder? Ej, cute. Det passer perfekt. Og det er James, der er med her. Det er, det er så cute. Men, øh, oh. Åh, oh, hvad skete der lige der? Hvorfor blev den lige skærm? I don't know. Nå, men anyway, der er heldigvis en transport hen til Middelalderområdet, eller Middelalder-arenaen. Der var den, så det er super smart, at man lige kan fræse derhen. Det vidste jeg ikke, så sådan de gange, jeg har været der, der har jeg også øh, taget øh, transporten til de glemte marker. Men så så jeg tilfældigvis bare lige en dag, at der var øh, Middelalder så sådan jeg, Ej, luksus. Nå, men øh, lad os se her en gang. Der er jo kommet nye heste til. Så lad os se her. Okay, der er Gotlands og den er bare mega cute. Jeg elsker den her sådan detalje med, at den har sorte bagben, og så sådan lidt forskellig magen, og så lidt brun, både i hovedet og på sådan røven og sådan noget. Den ser mega cute ud. Jeg synes dog, den ligner en af de andre øh, men jeg, jeg, er ikke helt sikker. En af den, den fra appen, det er også at jeg spørger, for jeg synes, den ligner den fra appen. Øh, så jeg ved ikke, om det er ny, eller om det er den fra appen. Hjælp mig, guys. Skriv det i kommentaren. Er det den fra appen, eller er det en ny, der bare ligner den, eller er sådan helt, helt væk? jeg ved det ikke. Og øh, så er der øh, den her, og øh, jeg er næsten mere ked af, at jeg har købt Adener nu som min middelalderhest, fordi at jeg føler fri sådan, den har det rette middelalder look. Øh, men måske vi skal have en mere. Skriv det i kommentaren, jeg har godt nok ikke så mange StarCons tilbage, men det må jo skaffe mig så. Øh, men ej, mega cute, den er fed nok. Jeg synes, den er lidt kedelig. Jeg føler at jeg ikke for en hvid øh, friser. Men altså, er der ikke allerede en hvid friser? Jeg, jeg er så forvirret. Jeg føler, at der er en hvid friser i Jorvik. Men det er der nok ikke øh, til synlædende. Nå, men nice. Der er kommet to heste. Godlandsponjen kunne jeg godt overveje at købe. Øh, men er det den fra appen? Jeg, jeg er for så forvirret. Nå, der kommer kommet nyt her i båden. Nu virker den her øh, referer. Hvad står der? refererer? Er det, som man siger, det er dame? Okay. Jamen, lad os se. Okay, frisyrer her. Lad os se, om der er noget hår, jeg kunne tænke mig. Hvordan ser den her ud bagfra? Ej, den er cute. Oh my god. Ej, den, kan, jeg ikke, kan jeg ikke se den bagfra? Nå. No. Anyway, den er vildt cute, den her. Den kunne jeg godt finde på at købe. Men hvad for en hårfarve skal vi købe i? Okay, så det er kun den her hårstil, de har her. Men den er mega cute. Jeg kunne godt finde på at købe den her. Åh, oh, det er dyrt. Oh my god, det er dyrt. Øhm, jeg synes, det er mega cute. Åh, oh, jeg synes, det er svært. Altså sådan, den her, den bliver bare sådan lidt meget, ligesom hudfarven. Den her, den er meget lys, men love it. Den her kan jeg virkelig godt lide. Men ej, lad os købe den her, jeg føler, det er den hårfarve jeg går med. Lad os prøve at få syn nu. Lad os lige prøve at tage det på nu. Og se, hvordan det ser ud. Men inden, altså jeg kan bare ikke lige man kan se hendes ører så meget. Lad os se. Oh, nej, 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 jeg skal ikke skifte udseende. Jeg ved ikke, hvorfor jeg føler at der var makeup. Lad os se her. Ej, jeg elsker det her hår. Det er vildt cute. Lad os lige prøve at tage hatten af en gang her. Jeg vil bare gerne lige se, hvordan det ser ud. Ej, det er mega cute. Jeg ved ikke, hvad i det er, men det er mega cute. Love it. Uh, skriv i kommentaren, har I købt noget af det her hår? Ej, jeg synes, det ser mega cute ud, Og så med den her hat, det styrer bare. Men igen, jeg er lidt over, om man kan se så meget af hendes ører. Det kan jeg ikke sådan rigtig lide. Men selv bagfra er det mega flot. Mm, ej, du er det jo ikke sådan noget hår, var? <laughs> har du købt det hår? <laughs> noops. Noops. Ej, jeg laver bare sjov. Nå, lad os. Ej, undskyld, nu føler I bare, at jeg er sådan ledig. Jeg laver så altså bare totalt meget sjov. Nå, det sidste på dagens opdateringsvideo, det er, at der kommer nyt tøj. Lad os se. Oh, oh my god, ja. Yeah jeg synes sådan en trøje er mega flot. Oh my god, ej guys, jeg har bare ikke penge til at skulle købe mere middelaldertøj. Det bliver alt for dyrt for mig, men oh my god, prøv lige at se på den der. Stop, man kan få en krone. Oh my god, jeg er nødt til at have sådan et outfit. Guys, skal jeg købe sådan et outfit? I er nødt til at fortælle mig det. Prøv lige, man kan få en krone. Altså, dyrk det lige. Jeg kunne se så godt ud. Den her trøje er meget nice, og jeg elsker det her hår. Oh my ja, kronen er nødt til at have. Prøv, no way. Jeg er også nødt til at have den her, de her to ting, det er bare sådan noget, I need to, okay guys, ikke judge mig, øhm, okay, fedt, vi har købt to ting, åh, oh, det bliver dyrt for mig, den her krone er jo sygt sej, prøv lige at overveje det, oh my god, den er sej, og så den her trøje, jeg kan bare virkelig godt lide den, jeg synes, den er mega fedt med den her, de her påfærmer. Nå, men øh, lad os se her, ja, så er der nogle støvler her, og den her hat, den er meget cute, ligner dog noget, der allerede eksisterer. Så er der det her, det det her noget det er jeg ikke lige så vild med, jeg kan godt lide det her sådan lidt kongelige, adelige noget. Men jeg synes til gengæld, nu kan jeg ikke have noget på, men jeg synes de her gamasje her, der er kommet, de ser mega cool ud, og den her taske, den er cute. Øhm, det kan jeg godt lide, så det er sådan det, der er kommet, oh my god, jeg er allerede blevet fattig på, at jeg ligesom har købt... Øhm det her outfit. Ej, jeg er næsten nødt til at have den der Godlands I kan have en Godlands I her Godlandspony, Kan jeg en der på? Skriv det i kommentaren. Okay, guys. Hvis nu I skal hjælpe mig, kan jeg Gotlandsponje for det her underlag på, og den her sadel, og det her hovedsøj, og de her gamasher? Det tror jeg ikke, den kan, men skriv det i kommentaren, fordi så kunne jeg virkelig godt overveje at købe den. Ellers så må jeg jo købe den der friser der, og give den sættet på. <laughs> Hjælp mig, guys. What to do, what to do. I er nødt til at hjælpe mig derude. Men øh, det var simpelthen opdatering i den her uge. Næste uge, der kommer man til at kunne købe de her drager herinde, og dem skal jeg selvfølgelig også eje en af. Altså, jeg bruger alt for mange penge til det her middelalderfest. Det kan jeg lige så godt fortælle jer. Det er ikke særlig godt. Men der er egentlig ikke så meget mere for den her video, end at sige tusind tak, fordi I gør så med i den her video. Jeg glæder mig til mere og flere festligheder i næste uge. Jeg glæder mig til, at jeg kan få min lance. Mit mål må næsten være, at jeg får lavet de her fire løb inden næste onsdagsopdatering. Det er jeg nødt til, guys. I'm sorry, jeg ikke har gjort det nu. Jeg vil gøre mit absolut bedste. Men der er egentlig ikke så meget mere for den her video, end at sige tusind tak, fordi I gør så med. Husk like, subscribe og så klokken til, så du får en notifikation hver gang jeg lægger en ny video op. Og oh, så ses vi lige bare i næste video. Hej hej!